Klar? Ja! Find en dåsepasser. Dåsepasseren tæller nu uden at kigge. Imens løber I ud og gemmer jer. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nu kommer jeg. Når dåsepasseren finder en af jer, rører han dåsen og råber navnet på den, han har fundet. Annika i dåsen. Så er du fanget. Legen slutter først, når alle er fanget i dåsen. Lykkes det at komme hen til dåsen og råbe alle ud af dåsen, er alle befriet, og dåsepasseren skal tælle på ny. Vælg en trold og tæl til 10. 9, 10. Når trolden fanger dig, bliver du en ståtrold. Som ståtrold skal du stå med spredte ben og strakte arme. Du kan blive befriet ved at en kravler imellem dine ben. Er der en imellem dine ben, har du og befrieren helle. Når trolden har fanget alle, er legen slut. Så må du se, at du kan undgå at blive fanget den her gang. Det tør vi ikke. Hvorfor? Fordi havet kommer og spiser os, og det kan ikke komme til. Så løb! Nå, vi kan fange en rev. Så alle kyllingerne ud, så nu er 2 ræve, der skal fange. Okay? Så ind og stå midt på gulvet sammen med dine makker rev. Klar dernede, kyllinger og hønemor. Alle mine kyllinger kom hjem. Det tør vi ikke. Hvorfor? Fordi havet kommer og spiser os. Med kniv og kaffe, der drikker blod til. Så løb! Nå, kyllinger.